Fra Nicolaj Christoffersen fra Roskilde og Slagelse, Oscar Lorentzen og Anders Mulberg Petersen fra Sorø, og Emil Løne Sørensen, Magnus Kås Thomsen fra Amager og Hvidovre på 10, bor nummer 11, Martin Bug Andersen og Benjamin Carl Nielsen fra Virum og Amager. Albert Borg Harry og Ruben B. Harne, Harry København. Luca. Darcy Jørgen fra TGU og Laurits Thomsen TGU fra det sidste par. Mads Stigli Larsen fra Hillerød og Mads Bjerregaard Hillerød. Bord nummer 11. Max Byler fra Esbjerg, Mathias Ejensborg bor fra Amager på 20. Mathias! Så foretager vi halvoverrækkelse i yngredrengene B single 2 minutter. Magnus, kan du spille mere? Ja. Det var ikke 2 minutter. Det er om nu halvandet minutter. Og vi har 2 tredjepladser, der får bronzemedalje. Den ene går til Rasmus Birk Greve. Sølvmedaljen går til Mikkel Weinkopf fra Brøndby.
og Østlands mester 2016 i yngredrenge B, single B, David Lund, Heini og Amager. Vi siger tillykke til alle vinderne. Det er Markus Skøtte fra Ejby mod Nora Mortensen, Brøndby, for nummer 21, halvdelen siden af. Skal man lære at blive hård? Go!
Thank you.